skal i gang med at male et portræt. Jeg har fået taget et knivskarpt foto af min model. Jeg har startet op med at skitse hende på maleriet her. Jeg har lagt den første del af baggrunden, og nu skal jeg til at blande de rigtige nuancer til de forskellige hudtoner, som der er i ansigtet. Som du kan se på ansigtet her, er der ikke kun én hudfarve. Der er områder, der er mere gule, nogle der har en mere rød tone, der er lyset på highlight af kindbenet her, men også der, hvor alt lyset kommer ind og rammer ansigtet. Der vil også være områder med skygge, og alle de forskellige toner, der er i ansigtet, skal jeg lige have på plads først, inden jeg går i gang med maleriet. Den første palette, jeg vil vise dig, består af en ultramarinblå, en burnt umber, cadmium red medium, cadmium yellow light og en titanium hvid. Jeg starter op med at blande de svageste farver sammen først, det vil sige den gule sammen med den hvide. Så tilfører jeg den en lille smule af den cadmium røde. Det jeg er ude efter er at finde en basis hudfarve, som jeg så kan forandre enten til den mere gule eller den røde tone, og igen lys eller med skygge. Her har jeg en hudtone. Jeg kan gøre det for at finde ud af, om den rammer min model her. Jeg skal finde et sted, hvor jeg har en, skal vi kalde det en medium farve. Det kunne være et område, der ligger lige her. Umiddelbart ser det ud, som om den skal have en lille smule mere rødt. Det kan jeg, så arbejder jeg lidt ind i den. Det er ganske lidt ad gangen. Og skal jeg tone farven lidt ned, så kan jeg give den lidt burnt umber. Hvis jeg vil give farven lidt mere skygge, kan jeg tilsætte den lidt mere af den burnt umber. Jeg kan også give den en anelse af den ultramarinblå. Det er næsten som at stå i en matersforretning og skal se på foundation eller på puder. Der findes ufattelig mange nuancer. Men det jeg forsøger at komme frem til her, det er en lidt begrænset palette, for jeg kan altid tilføre noget mere gult, hvis jeg skal have en tone, der går den vej, eller lidt mere rød, hvis den skal være mere varm. Du kan udvide paletten her med tre ekstra farver. Jeg tager fat i en cadmium red light. I en okker. Og det er nu min gule og røde pendant til den cadmium gule her og til den cadmiumrøde herop. Jeg tilfører denne gang også en helt sort til paletten. Jeg bytter nu farverne ud med hinanden. Det vil sige, at jeg i stedet for at starte med gul her, starter jeg med okker. Jeg blander titanium hvid i. Og får så en mere gylden hudfarve. Tager jeg derimod cadmium red light. Se, jeg lige fik dyppet den i noget sort. Det er det, der kan ske. Så blander vi bare til den anden side. Cadmium red light med titanium hvid.
Og så har jeg en rød tone her. Den er meget rød. Hvis jeg tilfører den en lille smule af okker og titaniumhvid, så får jeg en tone, der ligger meget tæt op ad den, men den har et mere varmt skær. Jeg kan også tilsætte sort. Jeg tager lige lidt af den her cadmiumrøde igen. Tilsætter en lille smule sort. Man skal passe på med den sorte, den farver rigtig, rigtig voldsomt. Så tager jeg fat i Burnt Umber. Det er jo en varm grå, altså en varm grå skygge. Jeg putter mere titaniumhvid i. Lidt mere af den sorte. Så det er meget et spørgsmål om at gå frem og tilbage med farverne. Det kan være, at den skal have en lille smule mere af Burnt Umber. Nu bytter jeg den røde ud med ultramarin. Det vil sige, at jeg tager en lille smule ultramarin her. Lidt Burnt Umber. Cirka dobbelt så meget Burnt Umber som ultramarin. Sort. Titanium ved i. Og du kan tydeligt se, at den grå her er mere varm end den hernede. Jeg kan jo blive ved med at tone mig frem til de forskellige nuancer i huden. Hvis jeg tager en og starter med at finde basisfarven på modellen her. Og jeg bliver ved med at se på farven og stiller mig selv det spørgsmål. Skal den være mere gul? Skal den være mere rød? Skal den muligvis være lidt mere dæmpet i farven? Så kunne jeg tilføre den lidt Burnt Umber, og jeg kan give den en smule af den ultramarin. Så jeg prøver på bedste vis her at finde den her foundation, som jeg synes lige passer. Jeg vil fortsætte med at arbejde lidt med de rigtige hudtoner. Jeg vil have nogle nuancer at vælge mellem, der er mere gule i det, nogle der er lidt mere varme, der har lidt mere rødt. Jeg vil arbejde på en lidt mere mørk tone, og jeg vil koncentrere mig om nogle forskellige områder på mit portræt. Mit udgangspunkt var den mellemtone, jeg fandt her. Jeg har en lys, jeg også vil have fat i, inden jeg går i gang med at male. Der er den mere gule nuance, jeg ser heroppe. Der vil være et område, der er mere rødt. Og så vil jeg ned og fange den mørke skygge. Så jeg har måske en 5 farver til at starte med, inden jeg går i gang med at male. Du kan bruge en hudtone som din startnuance. Den, jeg har valgt her, er fra sminke. Og du skal jo selvfølgelig ikke male hele dit maleri i den her farve. Hudfarven her med titaniumhvid. Og så kan jeg blande den med lidt gul og lidt rød for at få enten den lyse gule tone her eller en mere varm rød.
så jeg henter den cadmiumgule, jeg har i min basispalette. Og cadmiumrød herover. Med hudfarven her, der er færdigblandet, har du jo altid det samme udgangspunkt. Der skal sikkert bruges nogle flere toner. Jeg har her, den er mere lys i den røde. Og det samme kan vi gøre over på den gule side. Og tone den mere lys. Jeg kan også gå hen og arbejde lidt burnt umber i. Den blev så meget mørk, så tilsætter jeg den bare lidt titanium ud. Hun er nok lige solbrændt nok der, så den får lige lidt mere. Lægger den herover og giver den en lille smule af den gule igen. Se lige om jeg har farve nok herover til at give den noget rødt. Så låner vi lige. Prøver at blande farven op igen. Det er jo selvfølgelig altid en udfordring. Men det hjælper jo lidt, at der ikke er så meget, jeg skal holde øje med. Jeg ser, om jeg kan ramme nogenlunde den samme farve, som jeg havde i midten her. Og så tilføjer jeg den en lille smule af den røde. Husk, du jo også har den ultramarinblå til at kan gå hen og arbejde lidt mere skygge ned i farven. Og blander du en ultramarin og en burnt umber, så har du en super flot sort. Prøv at give den en lille smule hvidt. Så har jeg en meget smuk kold grå tone her. Jeg vil nu påbegynde maleriet her med basic farven, som jeg har blandet mig frem til. Når jeg begynder at skal tone farverne ind i hinanden, for at få nogle flotte overgange, så har jeg ofte brug for at have lidt længere tid at arbejde med farven i, inden den når at tørre ud. Der kan jeg anbefale dig, at du bruger Satin Glazing Liquid fra Golden. Det er et medie, man tilsætter farven for at få den til at holde lidt længere, hvis man kan sige det på den måde, inden at den tørrer. Der er altså en længere arbejdstid med glazing liquid. Samtidig bliver farven også en lille smule mere transparent. Jeg håber, du har fået lyst til at kaste dig ud i at blande en rigtig masse hudtoner og øve dig lidt i at lave de mange forskellige nuancer.